Det var min bil, det der. Ej, det er ærgerligt. Den ødelagde det så Refas. Hvem var det også? Var det ikke din? Det er så synes en lille smule ked af det her. Det var sindssygt, mand. Jeg kan sidde bedre lige der. Det er... Vi er så ude og skyde appelsinkanonen. Det er mellem bilerne. lidt smule ked af Refas. Er der nogen, der ikke synes, det er sjovt? Yes, det er smart. Er der nogen, der ikke synes, det er sjovt? Ja, mig måske en lille smule. Det er min. Du lægger ikke mærke til, når det første er vasker, så alle de andre ikke så på taget med det der til. Det er bedre, det ikke er her. Ja. Jeg tror, det er svært. Den er taget helt Man kan sige, man tror til gengæld, at det er meningen. Den kommer, men den kommer. I'm a little sad. Det er helt ærligt.